Nybyggeri som det her i Carlsbergbyen er jo typisk meget stringent i udtrykket. Det er store vinduesarealer, det er store hvide flader, og det skal man huske at tage med, når man indretter. Det er sindssygt vigtigt, at man angriber det på en helt anden måde end den mere klassiske københavnerlejlighed. Jeg har for eksempel været meget fokuseret på at få tekstur og blødhed ind. For eksempel fokuseret rigtig meget på at få bløde gardiner, det er gulv til loft, i velure i det her tilfælde. Brug masser af tæpper, brug masser af plader, masser af bløde overflader, læder og stof osv. og puder. Det er en sindssygt dejlig måde sådan at bløde nybyggeriet op på. En anden positiv ting med nybyggeri er jo også, at vi har de her store arealer, de her store åbne rum, det her køkkenalrum, som alle så gerne vil have. Men det er også ret svært at indrette, fordi det betyder, at et rum skal have mange funktioner. Og her i Bors Tårn, hvor det er et stort hjørnerum, der har jeg valgt at indrette tre forskellige sådan, zoner. En levezone, hvor der er stue, og man kan sidde og se fjernsyn og hygge sig, og en spisezone, hvor man kan underholde gæster og have mad og så videre, og så en kontorzone. Og måden at indrette de her zoner på er at afgrænse det på en eller anden måde. Visuelt er det rigtig stærkt at gøre det med tæpper, for det afgrænser jo ligesom det areal, man bruger. Men man kan også bruge belysning, man kan også bruge lamper, der ligesom på en eller anden måde punktbelyser det område, man sidder og bruger. På den her måde, hvor du har en tre zoner, kan du lave tre forskellige ting i et stort open space, og det giver bare, at det giver enormt meget for hver kvadratmeter. Man føler, at man har enormt meget plads, til trods for, at man måske ikke har så mange kvadratmeter. Og det er en kæmpe fordel i forhold til den klassiske sådan, københavnerlejlighed-inddelingen.